Nå, men jeg må også hellere smutte videre ud i livet. Men du skal lige have den her først. Så. Marco, du må undskylde, at... Du behøver ikke at sige noget, Lulu. Jeg ved godt, at det var en umulig drøm, jeg havde. Om os to. Men du skal vide, at jeg vil aldrig glemme dig. Tak. Farvel, Lulu. Farvel, Marco. Marco! Ah? Marco! Lulu! Er noget i vejen? Ønsker du virkelig, at jeg skal blive lykkelig? Ja. Så kom her. For solen den brænder,